God dag, god dag, god dag, og rigtig hjertelig velkommen til min vlog. Jeg har tøj på, vil jeg bare lige sige. Boom. Det er jo blevet sommer, og det er drønvarmt, og jeg sveder. Jeg vil derfor vise, hvordan jeg gør mig klar til stranden. Og det er jo noget med noget solcreme, der lige skal på, osv. Og, så videre. Og derudover så skal jeg vise, hvad jeg spiser på en dag. Det er jo sådan, at jeg er i gang med et træningsforløb med Fitter Than Fit. Vi døber dig i Fitter Than Fit. Det hedder min træner, det er noget han kalder sig. Han hedder i virkeligheden Jacob. For at skulle tabe mig, der er jeg blevet nødt til at veje min mad, så jeg ved, hvor mange kalorier jeg spiser. Og der vil jeg bare lige sige, lad være med at gøre det, medmindre at du virkelig har brug for det. Fordi det er et stort arbejde, og det er ret kedeligt. Men nu vil jeg bare lige vise jer i dag, hvor meget 1800 kalorier sådan cirka er. Så kan I jo selv sådan sammensætte jeres mad ud derfra, hvis I også gerne vil tabe jer, og måske ikke lige gider at stå og veje det og sådan noget. Lad være med at bruge jeres liv på det. Det er livet fandme for kort til. Skål på det. Det vil jeg vise, og jeg vil blandt andet vise, hvordan man laver min yndlingsret. Det er vietnamesiske forårsruller. Det smager latterligt godt. Og det er alt sammen på grund af den der peanut butter sauce, som jeg laver, som bare smager sindssygt godt. Så kan man nærmest putte alle andre grøntsager ind i, så det smager alt sammen smager bare peanut butter, det er perfekt. Jeg vil jo bare gå i gang. Jeg starter altid lige med at tage normal hudpleje på. Den her serum, den putter jeg på hver evig eneste dag. Jeg har lige brugt beta-enzym, og den skal sidde på i 15 minutter hver morgen. Det er sådan en enzym, der går ind og åbner huden op, og så kan den her serum trænge ind. Bum. Jeg møder også sindssygt tidligt. Jeg er jo på morgenradio den her måned. Og laver sommermorgen på P3, hvor man kan høre Carlas kærlighedsmission. Hver mandag, onsdag og fredag. Og nu skal vi så bare lige se, hvad det er, jeg spiser til morgenmad. Se med. Har vi lige sendt morgenradio, og vi nu skal have morgenmad. Og jeg har det her med. Lidt. Og hvad har du med, Niklas? Havregryn, havrefras og sådan nogle overbrand og rosiner. Lækkert. Ja, jeg skal så have det her. Det så lidt mere lækkert ud i går, synes jeg faktisk, men det smager rigtig godt. Det smager mynte og sødt og lækkert, og så putter jeg sådan noget easy chokoladekrømmel ovenpå. Og der er sådan noget 300-400 kilo af. Det står lige der. Og, ja, nu går jeg lige ud og sætter det op. Ja, der er lige lidt grønt dulut her over det hele, og der er ikke måske, så det er super. Lad du vlog eller sådan noget? Ja, jeg har lovet at lave sådan en vlog om min mad. Nå. Hvad spiser du? Det samme som Nicolas? Det er sådan noget bran flakes. Love it also. Yes, så blev Nicolas færdig med sin ske. Nice. Ja, det var morgenmad. Jeg var selv lige stået op her og kommet videre til min creme, som jeg bruger hen over min serum. Efter jeg spiser morgenmad, så går der ikke så længe. Så skal vi holde morgenmad. Og morgenmad, der er det altid godt lige at få sådan en her med. Og nu er det blevet tid til, at jeg skal have en lille kop kaffe. Hvad er vi ude i en latte? Det forstår du. Det tror jeg, vi er. Ja. En dobbelt. Se, hvad jeg er med. Solcreme. Yay! Lækkert. Faktor 50. Man skal helst ikke bruge meget mindre, ved du godt det? Ja, det vidste jeg godt. Ja. Selv her i Danmark. Ja. Nej, men jeg har fået sådan nogle pigmentpletter op i panden, og nu er jeg blevet meget bevidst om det. Når jeg bliver brun, så bliver jeg brunere jo nogle steder. Okay. Så er det bare på med godt tykke lag? Netop. Det er det. Godt med solcreme. Hvad hedder det? Den sidste måneds tid, der har jeg været på sådan en beauty angel kur, kan man godt sige. Hvor jeg hver uge, to gange om ugen, er inde i sådan et solarieagtigt sted. Hvor det er sådan noget lyserødt lys, der lyser på huden. Som booster kollagenproduktionen. Og kollagen, det er sådan de nye hudceller. Det er det, der er med til at kunne danne dem ind i underhuden. Fordi jeg har fået de her irriterende hudbuddier pigmentfejl op i panden. Men lad os lige prøve at se. Der er et klip af mig her for en måneds tid siden, hvor man kan se forskellen. Altså, det er jo på ingen måde væk nu. Men det er blevet bedre. Helt sikkert. Altså, det er sgu blevet bedre. Lige nu er det også lidt meget, fordi jeg lige har været i solen hele dagen i går. Med faktor 50 simpelthen. Så det her, det er altså minimum til ansigtet, ikke? Og så kan vi jo i mellemtiden, mens jeg lige tager den her creme på, kan vi lige se, hvad får jeg egentlig til frokost.
Ja. Jeg sidder lige og får hjælp. Min computer bliver stykket, så kan jeg lige spise frokost imens. Mhm. Søgning rettet, så den øverste. Det var min frokost, og altså normalt, jeg plejer faktisk enten at købe noget i kantinen, men den, de var gået på sommerferie, og eller så laver jeg noget selv. Og, men det ligger omkring på de der 500 kalorier cirka. Og nogle gange spiser jeg også noget frugt, inden jeg skal til træning, men det nåede jeg ikke i dag, og se så lige, hvad jeg spiser i stedet for. Så nu har jeg lige været på stranden, og jeg har det røvhamrende varmt, men jeg bliver siddende i solen, inden jeg skal til træning. Og så skal jeg lige have sådan en her. Og en, det var en paleobolle. Der er sikkert sindssygt mange kalorier i. Men jeg har ikke spist så mange kalorier i dag, så det kan jeg godt klare. Nå, men nu skal jeg altså have solcreme på kroppen, og det er altså også faktor 50, fordi huden er sindssygt følsom, især her på brystet. Ja, og min nye bikini har jeg på. Og armen skal selvfølgelig også lige her. Og man bliver brun. I kan selv se, jeg har altså brugt faktor 50. Jeg har sgu også blevet rimelig brun. Og jeg snyder også lidt. Cirka hver 14. dag smører jeg mig ind i Saint-Tropez selvbruner, som jeg også sælger på min shop. Det er min yndlings selvbruner, den der olie. Yes. Og selvom det er sol, og det er sommer, og det er faktisk også søndag, så vil jeg også gerne have lidt makeup på. Så jeg tager bare sådan en lille bitte smule foundation, og lige lægger inde ved øjnene, så de ser sådan lidt mere fresh ud. Og så er det jo faktisk også blevet tid til, at vi skal udlade denne her parfume, hvis I husker. Det er jo simpelthen overvældende, så mange der har skrevet kommentar for at vinde den her parfume. 695, som har skrevet. Det er fandme sejt. Jeg er simpelthen så overdrevet beæret over, at jeg først lige er kommet i gang med min kanal, og der er allerede max så mange interesseret. Nu vil jeg lige vise, at det er altså helt tilfældigt, hvem vi melder ud, der vinder. Så vi scroller bare ned her og viser nogle flere. Og der vi går længere ned, vi går længere ned, og det er godt og spændende. Hvem kan det blive? La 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 la. Bam, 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 bam. Det bliver Emilie Kongeskov Falkenberg. Emilie, du har vundet en lille parfume, og det er søndag sommersol. Så det var jo det. Tak fordi I gad at melde jer til. Jeg lover, at det ikke bliver den sidste giveaway. Men nu skal vi også lige tilbage til min food diary. Hvor at jeg er nået til det, der hedder aftensmad. Se med. Det bliver lækkert. Det bliver jazz, og det bliver svinger, det bliver boogie.
sover også dårlig i nat, og der er mulen. Det er mulen ikke. Mulen er ikke træt. Mulen er ikke noget. Nå, men hvad hedder det? Jeg er nu i gang med at spise dagens sidste måltid. Det ser sådan her ud. Det er tun og skyr og peanut butter og to syltede agurker. Noget agurkvand, en lille smule sød Isis sødemiddel. Det synes jeg er den bedste, fordi den ikke har nogen bismag. Og noget soja i. Så det er sådan lidt den samme smag som de der forårsruller, jeg lavede i går, men nu er det bare som salat. Og så er det den samme salat, der er nedenunder, hvor det ja, det jeg viste i går. Så, og så nogle peanuts ovenpå. Så nu har jeg, det, med den her, der har jeg spist 1800 kalorier i dag. Og så var det det. Ja, tak og goddag. Det var jo simpelthen 1800 kalorier. Så det her var jo bare én dag, og der er altså også nogle gange, hvor jeg ikke lige får spist i så sundt, må jeg nok indrømme. Men det fede ved det er jo, at jeg sådan set kan spise, hvad jeg vil, mens jeg følger det her Fitter den Fit program. Hvis du gerne vil have kage på arbejde, fint, så får du altså bare tomatsuppe til aftensmad, fordi så er der ikke så mange kalorier at rutte med der. Det er sgu meget godt. Det er en god måde at gøre det på, uden at det bliver sådan noget fuldstændig striks noget, hvor man kun må spise mellem 2 og 5 om eftermiddagen, og man må kun spise alt med klider, bulgurt og gode gamle sager, noget som de brugte kun i stenalderen. Nu er mit hår ud af den her, kan jeg mærke. Ja, jeg skal jo som sagt på stranden, så jeg gider nok ikke rigtig at gøre så meget ud af mit hår, for det bliver alligevel godt lige om lidt. Derfor vil jeg bare rede, tror jeg. Og så vil jeg lige speede min makeup-proces op, så I lige kan se, hvad ligger jeg egentlig på, når jeg bare skal på stranden. Så jeg siger lige rigtig farvel til sidst. Skal vi ikke aftale det? Så nu gør vi lige det her først. Så er jeg klar til at gå på stranden. Ja, det må være en overraskelse, hvad der kommer til at ske næste uge. Ellers så må I lige skrive under, hvad I gerne vil se. Og så lige husk, at I kan følge mig på Instagram, på Snapchat, hvor jeg begge steder hedder jeg Carla Chloe. Det står hernede, hvordan det staves. Og så har jeg også en blog, der også hedder carlachloe.dk. Men nu vil jeg simpelthen hoppe ud i vandet, og så bare have en rigtig skøn dag alle sammen. Og husk at nyde solen og sommeren, og husk at bruge solcreme. Ha' en god uge. Vi ses næste søndag.